professionel. Der bokser han 12 kampe med sejre i dem alle, og 5 gange har han stoppet sine modstandere før tid. Nu håber jeg så, at I vil give ham al den støtte, han har fortjent. Mine damer og herrer, jeres egen Reiter Samsam! Fantastisk jubel ned mod Reiter Samsam. Og vi behælder juniorverdensmesterskab indtil 10 omgange. Og vi fik også præsenteret kampleder Erkki Meronen, professionel i Team Palle i 70'erne, hvor han boksede 39 kampe og tabte 3, dog uden at vinde et mesterskab. Den sympatiske film. Og I prøver at se, hvor Bartos han stormer frem mod Reiter. Der er virkelig dynamit i den mand, men Reiter må gå ind og holde. Eksplosiv start for De Bartos. Altså. Det var dog helt utroligt. Men de vidste i det danske ringhjørne, de vidste, han ville komme stormende. Reiter Samsam, hvad så, De Bartos? Det var da helt utroligt. Er De Bartos færdig, eller kommer han op? Nej, det er forbi! De Bartos bliver ramt af sin egen medicin. Hos IBC. Et af de hurtigste knockouts i en titelkamp, vi har set. De Bartos blev fanget. Og kampen tog omkring 30 sekunder. Det er svært at få ørenlyd hernede. Alle Reiters fans står omkring ham. Han nåede knap nok at få sved på panden. Jesper, var det en fejl, at De Bartos så far så meget frem? Det viser det, hvor synligt det var. Jamen, der er ingen tvivl om, at det er at den stil, han fører an, brasilianer, det er hans største fjende selv. Og den sidder klokkerent på De Bartos. Ja, vi havde håbet at få lidt mere at se, men det blev det altså ikke. Lyn-knockout fra Reiter Samsam. Oh dear. Her får vi den igen. Dang! Og så er det forbi for Dennis De Bartos. Og vi har præsidenten for Dansk Professionel. Vanvittig taktik at lægge ud med for De Bartos. Respektløst, måske overfor Reiter Samsam, der til lejligheden havde fået sin søns Ahmeds billede på sin bukser. Måske gav det ham styrke. Samsam navnet. Hej.